Jamen fra mig skal det også lyde rigtig hjertelig velkommen til alle sammen. Vi har en lille time, vi skal bruge sammen, inden eftersynet og forfriskningerne bliver åbnet for jer, så jeg håber, I kan holde jer ind til, som Jesper han sagde. Det, som jeg vil bruge tiden på det næste stykke tid, det er først og fremmest at fortælle jer lidt omkring, hvad det er for, skal vi sige, konstante faktorer, der gør sig gældende, når man ligesom skal kigge på, hvad er det, der gør, at en efterspørgsel på kunst og kunsthåndværk, den enten stiger eller falder. Så vil jeg også kigge lidt på, hvad det er for helt konkrete tendenser, vi ser lige i øjeblikket, når vi ligesom skal kigge på det globale marked, det globale kunstmarked. Og slutligt, så vil jeg også se lidt på, hvad der rører sig her hos Bruun Rasmussen. Hvad oplever vi her i vores egen lille andedam? Så hvis vi nu først lægger an med, hvordan så det ud med de her grundlæggende faktorer, som var det første. Jamen, det der gør sig gældende generelt og stort set altid, det er, at man kigger jo selvfølgelig på et kunstværk, eksempelvis hvem er det, der har lavet kunstværket. Hvilken kunstner er det? Er det en kunstner, der har et bredt kendskab omkring sig, eller er det en kunstner, der måske er knap så vigtig? Er det en kunstner, der har haft stor betydning for andre kunstnere, for kunstretninger, stilarter? Så det er klart, hvis man eksempelvis kigger på en kunstner som Picasso, som de fleste af jer nok har genkendt i venstre side af sliden her, jamen så har vi jo i hvert fald helt klart med en kunstner at gøre, der er så globalt kendt og anerkendt for hans impact i det 20. århundrede, at der er vi jo rigtig godt på vej. Men det er selvfølgelig ikke nok alene at kigge på kunstneren. Vi skal jo også kigge på, hvad det er for et værk, kunstneren har lavet. Er det et monumentalt værk, et væsentligt værk fra kunstnerens øvre? Noget, der også her har haft ekstrem indflydelse og betydning for andre kunstnere og kunstnergrupperinger. Jamen så har det selvfølgelig også en stor betydning for prisdannelsen og efterspørgselen. Og så til allersidst generelt, så er der noget omkring historie. Og så har I jo Marie Antoinette ude til højre. Jamen, hvis hun nu eksempelvis har ejet noget, et kunstværk eller noget kunsthåndværk, jamen så får det lige pludselig en væsentlig større prismæssig betydning, end hvis ikke. Men der kan også være andre historier, der relaterer sig til de her ting. Hvor har de været udstillet henne? Og hvad er der ellers sket omkring de værker, som kunne gøre dem interessante og spændende, både i negativ og positiv forstand? Mere om det senere. Se, helt grundlæggende, så er det selvfølgelig også vigtigt, hvad der efterspørges. Ikke kun på national eller regional, men global vis. For igen, jo mere kendt en kunstner er, jo flere lande og verdensdele, og måske endda en helt global efterspørgsel i forhold til kunstneren, jamen, jo mere det kommer i effekt, jamen, jo større priser vil man selvfølgelig se på den pågældende kunstners værke. Mode. Hvordan indretter man sig? Hvad er det, man skal samle på? Hvad er det, der efterspørges? Sådan har det altid været, og sådan er det fortsat. Vi har det med at spejle os i hinanden. Vi har det med at kigge på, hvad gør vi? Og så følger vi mange gange trop. Så det, der ligesom rører sig i øjeblikket, har selvfølgelig modemæssigt en betydning for prisdannelsen på kunst. Økonomi, den kommer vi ikke udenom. Kunst og kunsthåndværk, det vi handler med her, det er jo ikke en vare, der er så grundlæggende nødvendig, som vi skal have noget mad på bordet, vi skal betale vores husleje osv. Lidt kægt plejer vi at sige, at det her det er ikke need to, men det er nice to have. Og der er det jo klart, at hvis verdensøkonomien har det godt, jamen, så er der også en klar afspejling i, at så har kunstmarkedet det også godt. Og vice versa. Det er der rigtig mange eksempler på igennem tiden, at når der er lavkonjunktur, så er vi altså en branche, der selvfølgelig bliver ramt. Og omvendt, så går det rigtig godt, når vi økonomisk har det godt. Og det går egentlig meget godt lige i øjeblikket. Det aller sidste grundlæggende element, vi skal tage med ind i ligningen, når vi skal kigge på prisdannelser af kunst, det er selvfølgelig følelser. Fordi vi handler jo ikke med et produkt eller et investeringsobjekt, hvor man 100% skal vi sige, objektivt kan analysere sig frem til, hvilken værdi har denne her valuta, eller aktie, eller obligation, eller hvad det nu er. Nej. Hvad er det, der sker inde i jer, når I nu står på kunstnerens atelier, eller ude hos kunsthandleren, antikvitetshandleren, eller herinde hos auktionshuset hos os? Hvad er det for følelsesmæssige faktorer, der kan tage over,
der gør, at man nogle gange ender med at betale et andet beløb, end fornuften måske havde fortalt en, man skulle. Så følelser er også altid i spil. Det er sådan ligesom lige den grundlæggende håndfuld, som man altid skal forholde sig til. Hvad er det så, vi ser på det globale kunstmarked lige i øjeblikket? Hvad er det for tendenser, der rører sig globalt? Det er et ekstremt globalt marked i dag, hvor ikke kun, skal vi sige, enkelte regioner er med. Det er sådan set hele verden, der sætter sit fingeraftryk på prisdannelsen inden for kunst. Går vi 20-30 år tilbage i tiden, der rammer vi egentlig et historisk sted, hvor at går man tilbage derfra, så var kunstbranchen og kunstmarkedet egentlig relativt konstant. Og her så vi altså, at handelen den var centraliseret omkring Europa og USA. Og så er det jo så, vi i slut 80'erne, start 90'erne ser russerne. De går fra planøkonomi eller fra planøkonomi til markedsøkonomi, det var sådan det var. Og hvad er det, der sker der? De begynder at gå ud og købe den kunst- og kulturarv tilbage, som de har mistet i forbindelse med revolutioner og verdenskrig. Og på et senere tidspunkt, så er det jo også, de begynder at sætte sig på hele den globale kunstscene. Det er jo noget, vi har mærket her hos Bruun Rasmussen Kunstauktioner, fordi Danmark er et land, der har haft stolte både handelsmæssige traditioner med Rusland, og selvfølgelig også royale forbindelser til den russiske zarfamilie. Og det gør, at vi historisk igennem de sidste i hvert fald godt 100 år, har formået at have relativt mange kunstgenstande fra Rusland, der har gjort, at den udvikling har været meget interessant for os her hos Bruun Rasmussen. På et lidt senere tidspunkt, så er det Asien med Kina i spidsen, der sådan set laver lidt den samme øvelse, om end de formår at sætte sig væsentligt tungere på det globale kunstmarked, end russerne gør. Og der ser vi også igen den sammenlignelige mekanisme her. Kineserne, der er jo vant til som rent kulturelt at være plus milliard mennesker, der alle sammen forstår at være en enkelt lille del af et stort fælles, jamen så går de altså til et væsentligt mere individuelt samfund, hvor man har flere milliardærer, end man nogensinde har set for resten af verden, og alle de her mennesker, de skal altså ud og bruge deres penge, også på kunst. Og de begynder ligesom russerne med at købe den kulturarv tilbage, som de har mistet, ikke mindst gennem en kulturrevolution i Kina, hvor rigtig meget er blevet ødelagt, men igennem århundreder er den kinesiske kunst og kunsthåndværk blevet eksporteret til hele verden, og selvfølgelig også meget af det i Danmark. Vi har været en stærk søfartsnation og har hentet meget, og kinesisk kunsthåndværk har også i en del årtier været allerhøjeste mode på det europæiske og amerikanske kunstmarked. Så også her ekstremt interessant for os med den udvikling, der har været. Og hvis man ligesom skal sådan i store træk runde af med at sige, hvad er det sådan, den sidste region, der er kommet til, jamen det er jo Mellemøsten. Og der har vi i særdeleshed set med Katar i spidsen, nogle nye aktører og spillere, der i den grad efterspørger verdenskunst. Og det er jo altså også det, der er med til at gøre, at vi igennem det sidste stykke tid ser endda stigende højere priser på det bedste af det bedste. Det sidste var jo, da vi i 2018 så en ny verdensrekord på auktionsmarkedet, hvor man altså fik 2,5 milliard for et Leonardo da Vinci-maleri. Et hammerslag, vi selvfølgelig hjertens gerne ville have kunne bryste os af at have slået her i Bredegade 33. Det er en helt anden historie. Der skal det siges, at her er det desværre for os, kan man sige, for den mere mellemøstlige kunst, de kunne synes, og kunsthåndværk, de kunne synes var interessant at købe tilbage. Jamen, der har vi ikke haft tradition for at have helt så meget her i Danmark og i Skandinavien. Men sådan er det jo. Hvad vores værdier af forskellige markeder angår, så groft forenklet, så i øjeblikket, så sælger vi vores samlede omsætning ca. 50% til danske købere, 25% til Europa og de resterende 25% til øvrige udland. Og her er det altså især øvrige udland, der er det, altså uden for EU, der er det USA, Norge og Kina, der sidder på de største pladser. Men det der er endnu mere interessant at lægge mærke til her, det her er jo en samlet bid af kroner og ørekagen, men kigger vi på de dyreste ting, så er der en klar sammenhæng mellem eksport, desværre kan man jo sige. Men det er jo
skal vi sige, vores lod som internationalt auktionshus, det er at søge den optimale pris på det internationale marked. Det her er en ekstrem omvæltning for hele branchen, som vi har set igennem de sidste snart 2 årtier. Når vi kigger på det samlede globale kunstmarked, så ser vi egentlig et kunstmarked, der har været relativt konstant igennem de sidste 5 år plus. Altså man snakker om, at der er en samlet omsætning i størrelsesorden 70 milliarder dollars. Og det tal har der cirka været det, man egentlig har solgt for at kunne måle igennem de sidste par år. Men når det drejer sig omkring salg på digitale platforme, er det sådan set det eneste, der bliver ved med at stige år for år for år. Og det er et meget klart udtryk for, at vi alle sammen i de forskellige samfund flytter barriererne for, hvad vi har lyst til at købe digitalt, og hvor store beløb vi har lyst til at købe tingene for. Det er virkelig noget, vi kan se hos Bruun Rasmussen. Vi kan faktisk se, at af de her relativt mange hammerslag, vi har om året, det er ca. 75.000, der begynder 95% af de hammerslag, de begynder digitalt. Det vil sige, alt det, vi sælger på vores netauktioner med mere, går vi videre til her. Det er hammerslag, der 100% finder sted på nettet. Der har vi 90% af det samlede udbud, altså de her 75.000, det foregår i dag på vores netauktioner. Og de 90% udgør 50% af vores samlede omsætning. Så her har vi altså hos Bruun Rasmussen en salgskanal, der buller der ud af hver, stort set hver eneste dag, mandag til søndag, eksklusiv fredag, det er faktisk den eneste dag, vi ikke sælger på lige i øjeblikket, 47 uger om året. Og i en klar erkendelse af, hvad vej det er, branchen den går, netop også globalt, så har vi netop launchet, det gjorde vi december sidste år, der launchede vi vores tredje salgsplatform, de direkte auktioner, som er i sin spæde opstart, hvor man som sælger faktisk ikke behøver at indlevere tingene, man kan sælge via vores platforme, og så er der logistik, der sørger for resten fra A til Z. Som sagt, en tredje salgskanal, der er i sin spæde opstart, men helt klart noget, vi har en stor forventning til, kan blive meget stort i fremtiden, fordi digitalisering er uundgåelig. Og der har det jo også været interessant for os at drive forretning i et land, hvor I danske borgere jo nok er et af de mest digitaliserede samfund på verdensplan overhovedet. Så det har jo også gjort det nødvendigt for os og også muligt for os at drive det denne her vej. Demokratisering. Hvad mener jeg med det? Jo, da vi ser denne her digitaliseringsbølge, fortrinsvis i nullerne, hvor det virkelig buller derudad, jamen der har vi også velstand på det globale marked. Og der ser vi lige pludselig rigtig, rigtig mange private mennesker, der ikke plejede at gå eksempelvis på auktion. Dem så vi lige pludselig tage det her til sig som en folkesport. Altså det her med at gå på auktion og kæmpe omkring tingene. Så hvor vi tidligere var vant til at kommunikere lidt med ham her, nydelig distingueret herre, den klassiske samler, connoisseuren, jamen han var egentlig for os relativt nem at kommunikere med, fordi vi vidste, hvad vi skulle sælge. Han vidste, hvad han ville købe, og begge parter var sådan set nogenlunde enige om prisen. Jamen så handlede man med ham, men der var ikke så mange af dem. I dag så handler vi altså med langt flere kunder, og det har jo også gjort det interessant for os at kigge på. Det er ikke kun hele verden, der har foldet sig ud, men det har demografisk også ændret sig på sådan en måde, at nu sælger vi for og til væsentligt flere mennesker, end vi tidligere gjorde. Det globale kunstmarked er mere polariseret end nogensinde. Og det, der menes med det, det er, at det bedste af det bedste bliver dyrere og dyrere, hvor det mere almindelige, og det, der faktisk måske med nogens øjne ikke er helt så interessant, det bliver billigere end nogensinde. Det er for øvrigt en af de få konklusioner, som vi synes er meget paradoksale, fordi vi snakker jo om et marked, hvor alle verdensdelene kæmper omkring kunsten og kunsthåndværken, og det er for øvrigt også undergået en demokratiseringsproces, hvorfor vi har langt flere kunder derude at gå til. Jamen, hvordan kan det så være, at efterspørgselen den lige pludselig bliver rettet mod væsentligt færre ting end tidligere?
Det er selvfølgelig paradoksalt og egentlig også lidt kedeligt. Vi har da gerne set, at det hele havde bredt sig ud, men det er altså ikke tendensen i øjeblikket. Man er kredsen, det er man både, når man som museale institutioner eller som lande og stater, der går ind i det her kapløb om verdenskunstens guldæg, og selvfølgelig også de private samlere med rigtig mange penge på lommen. Men den her kapløb har altså gjort inden for de sidste 10 år, har vi stort set hvert år set rekord på rekord på rekord. Uanset om det er Leonardo da Vinci, altså det her italienske renaissancemaleri i kategorien Old Master, til om det er ekspressionisten Edvard Munch, eller Picassos Femme d'Algier, eller Modiglianis Liggende Kvinde, eller en David Hockney, som i dag kører ind under samtidskunstgruppen her, der ser vi altså gang på gang på gang, rekord på rekord på rekord, og også de her milliardhammerslag, der jo virkelig gør en forskel, når man kigger på en samlet omsætning. Der var lige lidt med, hvem, hvordan og hvorledes. Det ser vi jo selvfølgelig også hos os. Her er et lille udpluk af nogle af de milliardhammerslag, eller milliard, jeg har ønsketænkning, hvad hjertet er fuld af, millionhammerslag, som vi havde sidste år i 2018 hos Bruun Rasmussen. Vi havde 19 styks i alt. Og her kan vi altså konstatere, at hvis vi sammenligner med det globale marked, der ved vi faktisk, at cirka 0,5% af det samlede udbud udgør 60% af den samlede omsætning. Lidt den samme tendens i Danmark, og her hos Bruun Rasmussen, hos os ser vi, at hammerslag på 100.000 kroner og derover, de udgør 30% af omsætningen hos os, men altså kun 0,6% i styk. Og grunden til, at vi jo selvfølgelig ikke er helt deroppe af de der 60%, jamen det har jo noget at gøre med de her manglende milliardhammerslag, men det må vi jo i fællesskab arbejde på. Indleveringer pågår hele tiden, så I kan bare komme an. Kunstmarkedet og måden, vi ligesom køber kunst og kunsthåndværk på, er mere modebaseret end nogensinde. Og det, jeg mener med det, det er, at folk er meget mere, og det er ikke nødvendigvis, det skal absolut ikke misforstås eller være negativt, men folk indtænker kunsten og kunsthåndværken i deres indretning. Og indretningen er noget, vi hyppigere og hyppigere skifter ud. Tidligere så vi i allerhøjeste grad, som nævnt, en meget vidensbaseret tilgang til købene. Også en vidensbaseret tilgang, der blev ved med at være konstant og loyal over for det, man købte. Det ser vi ikke i dag. Vi ser rigtig mange købere, også i det ældre segment, som godt kan lide at skifte ud i forhold til, hvordan de møblerer deres boliger, og hvordan de hænger kunst op på væggene. Så derfor er det ekstremt fluktuerende, og det, der kan koste rigtig mange penge på det ene tidspunkt, kan i løbet af relativt kort tid efter koste væsentligt mindre. Så det gør det lidt mere uforudsigeligt at ligesom skulle spotte, hvad er det om et halvt eller et helt år, der er hot og knapt så hot. Se, I kan huske historien helt grundlæggende. Det havde en betydning. Det her, det er sådan et lille klip, der ikke omhandler Bruun Rasmussen, men jeg tænkte, det kan I godt tåle at se. Hvor mange af jer har stiftet bekendtskab med det klip og den historie? Det er der mange af jer, der har. Ja. Se, udgangspunktet er, at det er jo enhver auktionarius, auktionsmands mareridt. Og man kan faktisk også godt se på dem, eller man kan fornemme, at der er lidt panik i salen. Det er suagtet, at der er mange teorier efterfølgende omkring, hvorvidt de vidste eller ej. Men det korte og lange, det er, at den her engelske Bristol street artist Banksy, som ingen rigtig, eller de færreste ved, hvem egentlig er, jamen han havde i det her kunstværk Girl with Balloon, der havde han, som historien går, for nogle år siden, indarbejdet denne her makulator i rammen. Og så har han sådan set bare siddet klar til, at hvis det her kunstværk det skulle ramme det sekundære marked, så stod han klar, fordi det brød han sig ikke om. Det her med, at kunsten den skulle være så kommerciel, det er ikke lige hans normale tilgang til markedet. Og hvad sker der så, når sådan noget som det her sker? Jamen, en ting er sikkert, at samtlige medier
på verdensplan, de snakker om det her. Og alle eksperter, der bare ved det mindste om kunst, de bliver hævet ind og skal perspektivere og snakke om det. Så vi har altså et kunstværk, der bliver destrueret, en form for happening, mix and happening og et ældre kunstværk. Hvad sker der med priserne på Banksys værker? Dagen efter, hvor yderligere Banksy-værker blev udbudt, der gik de langt over vurderingen. Og den her kvindelige kunstsamler, der havde givet i omegnen af 9 millioner for det her Banksy-værk, jamen da hun bliver spurgt af auktionshuset her, nå, hvad står de så ved deres køb? Ønsker de stadigvæk at købe det? Nu er det jo destrueret, jamen så var der ikke nogen vaklen, hun ønskede der så sandelig, at handlen skulle blive gennemført. Og det er altså et udtryk for, at når der kan kobles nogle historier på tingene, så kan man som køber og for så vidt også investor, så kan man rigtig godt lide det. Og en ting er også sikkert, står I nu derhjemme med det her kunstværk hængende på jeres vægge? Altså, der er ikke mange af jeres gæster, der ikke er klar over, hvad det er, I er hængende. Og de få, der ikke er, jamen der har I jo fornøjelsen af at kunne sige til dem, nu skal I høre, at det er en rigtig god historie. Man regner med mere end en fordobling. Se, det er jo i allerhøjeste grad også noget, der gør sig gældende hos os. Nu sprang vi lige over til noget helt andet, den gode historie. Jamen forestil jer, at man nu har et eller andet fantastisk kunstobjekt, der lige drysses lidt stjernestøv over. Det her, det er den gode Victor Borge. Ham kan vi jo som danskere rigtig godt lide. Og så har vi her Poul Henningsen, der har lavet det her fantastiske mignonflygel, der lige i addition til, at det er et fantastisk stykke dansk kunsthåndværk og kunsthistorie, jamen så har det her flygel, det har altså stået i Tivoli og været blevet spillet på af Victor Borge, Liberace, Herbert von Karajan med mere. Og så går vi altså fra et flygel, vi forventede at få 200-300.000 for, til vi får det 10-dobbelte, altså 2,5 millioner. Der er ingen tvivl om, at det var ham her med andre, der lige lagde lidt ekstra på. Så den gode historie og det spændende og interessante ejerskab, det har selvfølgelig en positiv betydning for prisudviklingen på tingene. Og se, så er det jo klart, at der var det her med økonomien. Hvordan har vi det økonomisk? Det er ekstremt betydningsfuldt. Vi kan hos os, i auktionsbranchen i hvert fald, se en meget klar sammenhæng mellem aktiemarkedet, og hvor godt det går på aktiemarkedet, og så hvordan vi har det her. Og det er faktisk dybt seriøst, når I ser, vi har de her toneangivende salg i Bredegade, som vi kalder dem her, hvor vi hvert kvartal samler det bedste af det bedste inden for kunsten og kunsthåndværken. Jamen der holder vi selvfølgelig nøje øje med, hvordan ser det her ud for os. For ser det rigtig skidt ud, jamen så har vi grundlæggende ikke en formodning om, at det kommer til at gå fantastisk. Der er en klar sammenhæng mellem, hvad I laver på aktiemarkedet af gevinster, og hvad I har lyst til at købe, og for så vidt også i forlængelse af det sælge hos os. Som en lille tillægshistorie kan jeg sige, at da vi i 2008 så den globale finanskrise, der ligesom ulmede og startede et års tid før, da vi i 2008 så, at nu krakkede hele aktiemarkedet, jamen der havde vi en omsætningstilbagegang fra 8 til 9 på 40%. Se, det var lidt om de overordnede tendenser, det var lidt om de tendenser, vi ser i dag på det globale marked. Så vil jeg så lige løbe igennem, hvad det er, vi ser her hos Bruun Rasmussen Konstruktioner. Og hvis vi nu begynder fra en ende af, sådan, i forhold til størrelse og omsætning, jamen, så er moderne kunst i dag vores største forretningsområde. Og igen kan I huske det her med at gå 20-30 år tilbage i tiden, og så ligesom sige, det var der, vi kastede et anker, og så gik vi tilbage i tiden i et relativt konstant marked, hvor det var ældre kunst, antikviteter og stort set ikke andet. Det er noget helt andet i dag. Moderne kunst, vores største forretningsområde. Man er kredsen, ja, men kigger vi sådan lige kronologisk på nogle perioder, jamen er det noget af det bedste inden for klassisk modernisme, så har vi altså inden for det sidste halve til hele dekade set rekord på rekord på rekord, og virkelig en ny førertrøjepris på 3,1 million for det her fantastiske Harald Giersing-billede, som vi solgte sidste år. Så klassisk modernisme rører sig rigtig godt. Cobra, det er klart. Det er jo selvfølgelig noget, der er væsentligt for os danskere, men det er jo også noget med globalt udsyn af den
årsag, at det er en kunstnersammenslutning mellem flere forskellige europæiske lande, også igen med et internationalt, spontan, abstrakt udsyn. Så har vi her igen noget af det bedste med en Jorn i spidsen som en af stifterne, jamen så også her ser vi altså fortsat gode priser. 6,4 millioner for Tristesse Blanche, højeste hammerslag hos os på Asger Jorn. Og der er for øvrigt rigtig gode værker med her på 884 auktionen. Samtidskunsten. Der skal vi egentlig ikke så mange år tilbage hos os, for ligesom at kunne konstatere, at det var ikke så stort. Desværre, kan man sige. Men handelen er blevet markant større, og interessen for samtidskunst er blevet større. Derfor ser vi så også heldigvis her hos os, det vi kalder det sekundære marked, der ser vi flere og flere værker. Og også her ser vi modemæssigt, at ja, moderne kunst er vores største forretningsområde, altså kunst for det 20. århundrede. Men her er der også blandt alle aldre en ekstremt stigende interesse i samtidskunsten. Jeg fremhæver lige billedet her, som hænger til venstre for jer alle sammen, fordi det er et af highlightsene, når det drejer sig om samtidskunst her på auktionen, som I skal på eftersyn til lige om lidt. Og så slutligt vil jeg også lige inden for den moderne kunst nævne fotokunsten. På det globale marked er fotokunst altså noget, der for længst er slået igennem med meget store millionpriser. Men det er som om her i Danmark, der er det ikke rigtigt haft succesfuld indtog endnu. Og der er vi altså overbevist om, at når vi kigger på, hvad der sker rundt omkring i verden, når vi også kigger på vores skandinaviske broderlande, eksempelvis Sverige, hvor fotokunsten er ekstremt stor, så tror vi altså, at her er noget, hvor det kun er et spørgsmål om tid, før det folder sig væsentligt mere ud, end det ligesom, skal vi sige, hvor meget er kagen, det omsætningsmæssigt spiser lige nu. Og her fremhæves jeg også et af mine personlige favoritværker her på auktionen. Det er fantastiske billede af Trine Søndergaard, Guldnakke, som også kan nydes ude på eftersynet. Det var den moderne kunst, så er der moderne design. Så da jeg startede, begyndte i denne her branche, der smed vi palisandermøbler på forbrændingen. Det gør vi ikke længere. Her har vi altså også kunne se et meget stort, en meget stor ændring op igennem 90'erne, og har kunne se, at alle I danskere er gået fra den klassiske antikvitet over til at være væsentligt mere interesseret i design, og ikke mindst fordi vi har så en vanvittig stærk designarv hos os, jamen, så har vi altså noget, som vi kan være stolte af, noget, som vi kan nyde, men så sandelig også noget, der er blevet en stærk eksportvare. Fordi den adfærd, vi ser hos jer danskere, når der skal købes designmøbler, designbelysning eller kunsthåndværk, det er, at I er rigtig glade for det, I vil gerne have det, men lige så snart det bliver noget af det dyreste, jamen så taber I, desværre kan vi sige, kampen til det store udland med USA i spidsen, hvor der altså sidder folk med pengepunge, der ender med at tage det rigtig dyre hjem. Så det er sådan set den overordnede tendens, vi kan se, det er, at det er det dyreste, der eksporteres, og det, der koster, skal vi sige, i forhold til en ny pris, det har det med at blive væsentligt mere i Danmark. Men igen, det andet største forretningsområde hos Bruun Rasmussen Konstruktioner, og nok det forretningsområde, hvor vi ser flest modemæssige fluktuationer, altså hvor at man med halve og hele års mellemrum kan se, nu er det et helt nyt udtryk, der skal til, for at man får den optimale pris. Der er det vigtigt at følge med. Highlights på den kommende auktion. Hele Finjul Egypter-sættet op i 1-1. Fantastisk sæt. Skøn øreklapstol også. I skal ud og nyde det. Det er skønt. Se, vores tredje største forretningsområde, ældre kunst, det var uden sammenligning der hvor vi solgte mest tilbage i 80'erne. Og her kan vi altså se, at i og med, man har drejet sig væk fra noget af det ældre og over imod det moderne, jamen, så går det selvfølgelig også ud over den omsætning, vi har her. Men selvfølgelig er der rigtig mange undtagelser, der kan bevirke, at priserne er rigtig høje. Hvis vi kigger på, hvad det er, vi især i Danmark har, jamen, så er det klart, at guldalderkunsten, de danske kunstnere, der er ude kunst i perioden 1800-1848, som også nyder international anerkendelse, men har man rigtig stærke værker her. Og især hvis det eksempelvis er guldalderens fader, C.V. Eggersberg, der har lavet det,
og han har lige været et smut i Rom og malet billedet her, jamen så har vi altså en både national, men også en international efterspørgsel, der giver rigtig høje priser. Billedet her fik vi 3,5 millioner for, og det hænger i dag på Metropolitan i New York. Så der kan man jo tage over og besøge det. Det har jeg været sidst. Man skal lige ind og hilse på dem man har solgt. Tager vi den igen kronologisk? Jamen, Skagenskunsten, den kommer vi ikke udenom. Der er en meget stor, skal vi sige, kendskabsgrad til Skagenskunstnerne, hvorfor at det er ekstremt populært. Og her er det fortrinsvis danske købere, der går op i det. Man er blevet mere kredsen. Det er ikke nok, der står Michael Anker eller Krøyer eller noget andet i bunden af billederne. Det skal gerne være kombineret med at være stærke og gode motiver. Men også her har man noget af det bedste af det bedste, så får vi altså rigtig høje og flotte priser for det. Sankt Hans Plus 4,3 millioner, det er for 2 år siden, vi solgte den. Og så nærmer vi os op imod den tidsperiode, hvor man ikke snakker længere om ældre kunst, man går over i det moderne. Der har vi jo så selvfølgelig Vilhelm Hammershøi, som er blevet den nye globale superstar, danske superstar. Det er også den kunstner, der har rekorden for højeste auktionspriser af danske kunstnere. Og her har vi et landskab fra Kongevejen, som er det dyreste landskabsbillede, der faktisk nogensinde er solgt på det globale kunstmarked. Det solgte vi også for et par år siden. Så Hammershøi er eftertragtet. Og så nu for at springe tilbage til guldalderne, så synes jeg også lige, at jeg vil vise jer en af mine personlige favoritter, som kan nydes op på eftersynet. Det her fantastiske billede, som Martinus Rørby malede i 1840, da han var i Palermo. Så er der det der. Og igen, alle danskere ville have det tilbage til 80'erne. Alle tyskerne, de kørte i pendulfart op til Danmark for at importere klassiske antikviteter. Vi eksporterede ekstremt store mængder til Tyskland, men ikke kun til Tyskland. Det gjorde vi altså også til de sydeuropæiske lande. Det her, det var det hotteste af det hotte tilbage i start 90'erne og 80'erne. Og her kan vi i den grad se, at det manglende fokus, der har været på den klassiske antikvitet, gør, at man i dag kan købe helt fantastiske ting for en rigtig fornuftig penge. Og vi har en meget klar fornemmelse af, at det her, det er ikke kun et spørgsmål om tid, før man begynder at tage det mere til sig, altså den antikviteten, end man gjorde tidligere. Og vi kan også ligesom fornemme, når vi ser, hvad der sker indretningsmæssigt globalt, jamen, så går man mere og mere væk fra det minimalistiske til igen at vende tilbage til noget, der smager af det her, og i hvert fald som minimum at mixe noget. Så her vil jeg sige, at man har virkelig som køber mulighed for at købe noget godt til en yderst fornuftig penge, og vi tror kun, det er et spørgsmål om tid, før at det begynder at blive dyrere igen. For en 15-16 år siden, der solgte Bruun Rasmussen Kunstauktioner vin for et par millioner om året, cirka 2 millioner, og vi solgte smykker og armbåndsure og den slags for 10-12 millioner. I dag der ligger vi altså på den helt rigtige side af 50 millioner, så vi har set en rigtig stor vækst her, og det er et udtryk for, at rigtig mange private går op i de her ting. Det er ikke kun et spørgsmål om, hvad man køber til hjemmet, det er også, hvad man har på sig og tager med sig. Armbåndsuret er jo i den grad blevet et samlerområde, som bevirker, at vi sidste år kunne sætte rekord for det dyreste ur solgt her i Danmark, 1,7 millioner i hammerslag for det her Daytona Paul Newman. At man kan gå ind og købe en Birkin Hermes taske hos os. Jeg husker første gang, da Jesper blev konfronteret med, nå Jesper, nu skal vi til at sælge dametasker herinde i Bredegade. Det var han var ikke helt begejstret for ideen, men da han så, hvad det kunne blive til, så synes han nu alligevel, det var meget fornuftigt. Men altså et klart udtryk for her, at der er kommet noget nyt til inden for de sidste få årtier, som rigtig mange private mennesker synes er interessant at gå op i. Faktisk med en, og det er en regel, eller en undtagelse til reglen, med en ønske og en klart, skal vi sige, investering af tid og kræfter til at dygtiggøre sig. Folk, der samler på vin, de går virkelig op i det, sammen med armbåndsure og så fremdeles. Så der sker altså noget nyt, eller der er sket noget nyt, og vældig interessant for os her også. Og så kan I huske ham her. Og igen, det skal ikke misforstås, for han er jo en yderst nydelig herre,
Men hvor at han fandtes i ekstremt store mængder tidligere, så er der ikke så mange af ham tilbage længere, fordi forbrugsadfærdet er, at vi vil nyde, vi vil se og vi vil bruge. Vi vil i mindre og mindre omfang putte ned, gemme væk, tage frem. Og det gør altså, at hvis vi kigger på det klassiske samlerobjekt, jamen før kiggede vi på nogle områder, der er steget kraftigt i vækst. Men her kan vi altså godt se i dag, at frimærkerne og mønterne og bøgerne for så vidt også, og de antikke våben, jamen det er stadigvæk en god, fornuftig omsætning hos os, men det er ikke, hvad det har været, medmindre man har noget af det bedste af det bedste. Så er vi tilbage til polariseringsgrundreglen. Og så skal jeg da så også lige nævne, at på auktionen her har vi faktisk et fantastisk bogværk og et fantastisk stykke historie, der også trækker referencer ud til Flora Danica-stellet fra den kongelige porcelænsfabrik, som der også er noget af. Så det er absolut også positivt. Se, jeg vil næsten runde af med lige at vise jer, her har I i dag en idé omkring, hvordan vores forskellige forretningsområder de performer, når vi snakker om samlet, en del af samlet omsætning. Og denne her cirkel er meget mere fluktuerende i dag, meget mere omskiftelig fra år til år, end vi tidligere så. Og det har altså også medført, at det giver os en meget stor opgave omkring hele tiden at monitorere og følge med i, hvad er det, vi skal skrue op for blusset med, og hvad er det, vi skal skrue lidt ned for blusset omkring. Og det er vigtigere end nogensinde, og denne her cirkel kan givetvis se anderledes ud for enkelte områders vedkommende for 2019. Sådan går det op og ned. Til allersidst, inden vi slipper jer løs til eftersynet, eller måske også lige åbner op for nogle afsluttende spørgsmål, jamen så er vores primære mantra, når vi snakker med jer, og I beder om et godt råd, det er først og fremmest, når der skal købes kunst, og når der skal købes kunsthåndværk, så skal I købe med hjertet. I skal købe noget, som I kan lide, og noget, som giver jer glæde, fordi indimellem, så kan man give rigtig mange penge for noget af det her, fordi hjertet, skal vi sige, tager en med, og man lader det løbe af med sig. Det kan selvfølgelig også godt være, at man gør en rigtig god handel, men uanset om man har gjort en god handel eller ej, og uanset om man kan sælge tingene igen på et senere tidspunkt med fortjeneste, jamen den glæde og den herlighedsværdi, der er omkring at omgås de her smukke ting, jamen den er der i hvert fald ikke nogen, der kan tage fra jer. Er der nogen, der sidder og brænder inde med et spørgsmål her på falderæbet, inden vi sådan stille og roligt kan, eller trækker barn mest barn? Ja, der var et spørgsmål dernede, ja. Er det sådan, at skal jeg skrive under et eller andet sted? Eller? Der bliver spurgt om vi er sikre på, at markedet vender med antikviteter. Jeg vil sige, hvis du ikke beder mig om at sætte en dato på, så er jeg 100% sikker på, at markedet vender. Det er bare et spørgsmål om tid. Og som sagt, vi kan se nogle spirende tendenser i indretningerne og måden, man ligesom begynder gerne at vil skabe sin bolig på, at der er en fornyet interesse mod antikviteterne, men en decideret gennembrud har vi ikke set endnu. Jeg er overbevist om, at det kun er et spørgsmål om tid. Om det så, der sidder nogen i den afdeling, vi har for ældre møbler og antikviteter, der glæder sig som små børn til juleaften, når det sker i hvert fald. Men sådan er det jo. Over tid går alting op og ned. Og jeg vil igen sige, det kan næsten ikke blive billigere at være mere attraktivt for købere, end det er lige i øjeblikket. Man får virkelig kvalitet for pengene. Ja, jeg håber, det var svaret nok. Ja, er der andre spørgsmål? Ja. Undskyld. Hvad, altså dagens Picasso, hvad tænker du på? Ja, det er et ekstremt godt spørgsmål. Jeg kan også se, at alle sidder og tænker, at vi skal tage notater. Jeg må være der svar skyldig. Altså der er jo, det kommer igen an på, skal vi kigge på den globale scene, skal vi kigge på den nationale scene osv. Der er et hav af rigtig gode bud. Men det budskab, som jeg i hvert fald rigtig gerne vil give jer, fordi der kommer nogle konkrete og rigtig gode spørgsmål, det er, at I er jo som auktionsgæster, som eftersynsgæster, og også i hverdagen, altid velkommen til at komme ind. Og især er eftersynen en rigtig god mulighed og en lejlighed til at få en snak med vores rigtig dygtige vurderingssagkyndige,
som meget gerne fortæller jer, hvad vi oplever på de specifikke forretningsområder, og hvor vi faktisk også ser, at man kan gøre fornuftige køb og handler. Så den rådgivning står vi selvfølgelig til rådighed for jer, hvis spørgsmålet er der. Så jeg tænker, den tager vi lige bagefter, så kommer jeg med en liste over de ting, du skal lægge et bud på her på auktionen, der begynder i næste uge. Ja? Kan vi mere, eller var det det? God fornøjelse på eftersynet.